så er jeg et smut i Klosterskov Hundeskov. Det er altså et dejligt sted. Nu må jeg lige se. Jeg ved jo ikke, hvor langt der er endnu. Jeg har ikke været rundt. Jeg er Kia. Kia. Hej. Men her er der en masse rigtig skov. Man kan også gå ud i den store skov, der ikke er indhegnet. Hegnet er ikke så højt her. Det er måske en meter højt. Ingen gang tror jeg, at det er lige under en meter. Det går mig lige over hoften. Så man skal ikke have sådan en springhund med, man ikke kan styre, vil jeg sige. Men ellers så tyder det jo til at være et dejligt sted. Nu vil jeg se, hvor langt der er rundt. Har vi været en tur rundt i skoven her, Klosterskov, og det var faktisk en rigtig dejlig tur. Der er bare rigtig meget terræn, det går meget op og ned, og så samtidig så er der lidt åbne stykker, så er der lidt lukkede stykker, så er der en tæt skov, man kan gå igennem, så er der rigtig mange fede muligheder her. Tak for turen.